Vi danskere drømmer om mange forskellige ting. Mens nogle af os drømmer om det helt rette job, så drømmer andre af os om at få tildelt en førtidspension. Ordinar. Det er jo i håb om, at jeg kan få rimelig ro resten af livet. I alt er hver 17. voksne dansker under 65 år på førtidspension. Ja, det gør nice. Men ikke alle førtidspensionister er lige syge. Jeg fejler sgu da ikke noget. Du skal i dette program møde tre forskellige grupper danskere, som alle drømmer om førtidspension. De syge. Min kamp, det er Parkinson. De knap så syge. Hvis jeg møder nogen fra det offentlige, så bliver jeg også klandret for at tage en smøg. I come and give money now. Og de heldige. 220 kroner, som i hytteren. Alle mener de, at de har fortjent en førtidspension. Men hvad mener du? Ulla er en af de mange danskere, der drømmer om førtidspension. Jeg har arbejdet hele mit liv og har aldrig bedt Struer Kommune eller nogen andre kommuner om nogen hjælp. Jeg har aldrig haft en sygdag på grund af min Parkinson. Jeg har arbejdet hele tiden. 47% af alle voksne danskere er på folkepension, kontanthjælp, førtidspension eller andre såkaldte overførselsindkomster. Og det er alt for mange. Det mener i hvert fald et flertal af vores politikere, som har indført en række reformer, der skal få os til at arbejde mere. Vores holdning er klar. De, der kan, skal tage ansvar for sig selv. I 2013 indførte den daværende regering således en førtidspensionsreform, som skulle gøre det sværere at få førtidspension. Jeg synes, det grundlæggende er forkert, at vi sender mennesker på førtidspension, når der er så stort et potentiale. Men måske er det blevet for svært. Det mener Ulla, som netop har fået afslag på sin ansøgning om førtidspension, da vi møder hende første gang. Jeg har Parkinson først i den ene side af hjernen, og så er det efterhånden gået over til den anden side også. Jamen, Parkinson gør, at det gør en langsom. Det får en til at mistro noget af. Altså, gør en med hukommelsen. Da jeg opdagede det, der kunne jeg ikke knappe en knap, og jeg kunne ikke rydde en karklud. Og det var musklerne, der svigtede her. Det kan ikke være rimeligt, at man er syg. Og så skal man selv kæmpe mod kommunen for at komme nogen vegne med tingene. Jeg synes, det er nok, man har sygdommen at kæmpe imod. I Helsingør bor en anden dansker, som også er syg. Den eneste grund til, at jeg drømmer om en førtidspension, det er jo i håb om, at jeg kan få rimelig ro resten af livet. Linnea søgte førtidspension første gang i 2014. Jeg søgte en førtidspension og fik afslag. Ja, og så har det været en kamp lige siden. På trods af, at Linnea lider af flere alvorlige kroniske sygdomme, valgte Helsingør Kommune i 2014 at give hende afslag, fordi de mener, at hun godt kan arbejde. Jeg skal lige koncentrere mig om det her, for ellers har jeg det ud over det hele. Det der er ved mit helbred, det er, at jeg har diabetes, som jeg har haft, fra jeg var 13. Derudover har jeg familiær rystesyge i familie med Parkinson,
som jo svært heller ikke har det særlig godt med stress eller andre påvirkninger. Fordi så gør det det endnu værre. Og så fik jeg jo konstateret en cancer i svedkirtlen og var gennem 3 operationer. Og håber på, at der ikke dukker noget op igen. Linnea søger nu om førtidspension igen. Hvis jeg ikke får det, så risikerer jeg simpelthen ikke at opleve mit barnebarn og forhåbentlig flere børnebørn vokse op. Mens Linnea og Ulla kæmper for at få førtidspension, så ser det anderledes ud for de tusindvis af danskere, der fik deres pension før reformen i 2013. Åh, hvor lækker. Det er altså det eneste sted, de kan finde ud af at lave dem. Vi er taget til Tyrkiet for at møde Gitte, der i 2009 fik tildelt en førtidspension på grund af sygdommen psoriasisgigt. Nu lever hun et helt nyt liv ved Middelhavet i Tyrkiet. At jeg flyttede herned, det gav mig et liv igen. Jeg fik noget hverdag, men det gav sandelig også en selvstændig ben at stå på. Åh, hvor dejligt. Den koster 11 lire, og det er... Det er svarende til 20 kroner cirka. Billigt. Med en månedlig indtægt på 13.000 kroner efter skat, har Gitte rigelig råd til at leve livet i den tyrkiske turistby Alanya. Solen skinner! I det, jeg har fået min førtidspension med fra Danmark af, så er jeg faktisk rig. Stillet hernede i forhold til en tyrker, jeg er jo nærmest rig. Jeg har altid været god til at bruge mine penge, når de var på min konto. Og give mig selv noget mere luksus. Og det gør jeg også i dag. Hvad der var? Er en del mere at gøre med, end da jeg havde været hjemme i Danmark. Hvad fanden laver du med mine roser? Be careful. Au, au, au. I come and give money now. Det er min ringhåndskone. Dejlig lille pige. Hun bor faktisk lige heroppe ad gaden. 220 kroner. Så er min hytte ren. Det var dejligt. Hele første salen, det er min. Hele vejen rundt. Jeg tror, jeg har lejlighed på 140, måske 150 kvadratmeter. Og det koster 1200 kroner i måneden. Hold kæft, hvor er det dejligt. Og alle mere skal være gjort rent. Hold nu kæft. Havde jeg været hjemme i Danmark, så er det nok været netværelse, som jeg lå på. En stillesiddende død. Men er det retfærdigt, at man kan leve et liv i udlandet på førtidspension? Det mener Jørgen og Peter, som vi møder i Thailand. De fik også deres pension før reformen. Nu bor de i byen Nong Khai sammen med deres thailandske kærester. Vi er på vej op i min dames bar. Jeg kører op, når hun åbner, så bliver der en time eller to. Det er ikke noget, du spænder guld på. Men så har hun noget at lave. Og hun er ikke en 35, så hun er godt af at lave lidt. Jeg hedder Peter, og jeg er 59 år og bor i Nong Khai. Jeg har boet sammen med hende i 6 år, så det kører. Meget har tilsyneladende ændret sig, siden Jørgen og Peter fik tildelt førtidspension. Hvad skulle du til for at få den? Ikke noget. Peters nabo, Jørgen, fik også førtidspension, før loven blev strammet. Grunden til, at jeg kom på førtidspension, det var, fordi jeg ikke kunne lave noget. Fordi jeg var syg. Hvor lang har dit liv været? Jeg har nok levet et hårdt liv, ja. Jeg har altid drukket. Jeg har altid fået været op på de der 15-20 bajer om dagen. I hele mit arbejdsliv også. Som jobbetonger, der har vi altid drukket bajer i gamle dage. Jeg ved godt, man ikke kan nu om dagen, men det gjorde vi altså før i tiden. Og så hjem og på værtshus bagefter. Men det var dengang. For Peter var det også nemt at få førtidspension. Jamen, dengang var jeg anderledes. Der kunne du få den for ingenting, sådan set. Men drak du lidt, eller gjorde noget andet, så var det nok. Jeg blev den tilbudt. Jeg søgte sgu ikke engang selv. Hvad fejler du? Jeg fejler sgu da ikke noget.
Hvad vil du så gøre, hvis du ikke havde din førtidspension? Jo, så er jeg nok arbejde hjemme i Danmark eller et eller andet, går jeg ud fra. Ligesom alle andre danskere må gøre. Der vil han kløde på tæerne derovre. Ja. Ja, det gør næs. Mens Jørgen, Peter og Gitte kan leve et liv i sydens sol på en førtidspension, så ser det anderledes ud for mange af de danskere, der søger om førtidspension i dag. En af dem er Kim. Jeg har kørt taxi, bus, lastvogn, gjort det rent. Jeg har kørt varetransport. Jeg har været tjener. Jeg har haft sådan nogle slideopgaver. Nå, den virker. Og det er vel det, som har været en medvirkende årsag til, at nu vil min ryg og nakke ikke mere. Nøgler, mikrofon, har jeg ellers glemt noget? Det ved jeg ikke. Kim lider af gigtsmerter og dårlig ryg. Men Københavns Kommune mener ikke, at det er alvorligt nok til, at han er berettiget til at få førtidspension. Det er jo lige meget, hvad lægerne siger, at der sidder nogle mennesker i jobcenter, rehabiliteringsteam, som sidder og bestemmer, hvor syg jeg er. De hører ikke en skid på min læge. Røvler. Hver måned får 208.000 danskere før skat mellem 16 og 19.000 kroner i førtidspension. For en enlig forsørger over 30 år, er det over 7.000 kroner mere, end han eller hun vil få i kontanthjælp. Og for disse penge skal man ikke yde noget til gengæld. Derfor drømmer Kim om en førtidspension. Hvis jeg fik en førtidspension nu, så ville jeg få fred. Jeg skulle ikke mere forholde mig til, at der kommer et brev hver uge eller hver 14. dag. Jeg skulle ikke indkaldes til dumme møder. Jeg skulle ikke indkaldes til de der dumme kurser, man bliver indkaldt til. Jeg skulle ikke mere i arbejdsprøvning. Jeg ville få fuldstændig fred med i mit liv. Så ville jeg få ca. 3.500 kroner mere. Og som det er lige nu, der har jeg kun ca. 400-500 kroner at leve for om ugen. Og jeg ville få det dobbelte, hvis jeg fik en førtidspension. Ja, hvis jeg møder nogen, der er det offentlige, så bliver jeg også klandret for at tage en smøg. Det er altså heller ikke godt. I protest imod kommunens afslag, og det han selv betragter som en heksejagt på de svage i samfundet, har han stiftet Jobcentrets Ofre. Et fællesskab for kontanthjælpsmodtagere, der ikke kan få førtidspension på grund af reformen. Dag med jer. Dagens demonstration er foran Jobcentret i København. Så kære jobcenter, så er vi sgu tilbage igen. Hvorfor vi er her? Det er jo fordi, at vi er reformramte, vi er syge, og vi har været i systemet rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Københavns Kommune mener, at Kims helbred er så godt, at de har raskmeldt ham. De opdagede, at jeg var politisk aktiv og havde arrangeret en demonstration inde på Rådhuspladsen. Det blev pointeret ved en samtale over i jobcenteret. Og så bliver jeg raskmeldt af jobcenteret. Det kan godt være, at jeg har det pisse af helvede til at otte dig. Men det der, når I alle sammen I møder op, det er så pisse lækkert. Uden ja, så var der sgu ikke nogen mig. Altså. Tilbage i Struer har kommunen afvist at give Ulla førtidspension. Men den afgørelse har hun klaget over og bedt kommunen om at se på hendes sag igen. Jeg synes ikke, at det er i orden, at Struer Kommune presser mig til at skal i arbejde. Fordi jamen, alle kan se, at jeg kan ikke arbejde. Udover Parkinson lider Ulla også af den sjældne sygdom skoliose, som gør hendes ryg skæv. Den skævhed, det er en skævhed, som er sket på 9 måneder. Jeg var sunken 16 centimeter. Min rygproblem, den skal jeg opereres for, og skal igennem en kæmpe operation på 9-10 timer. Struer Kommune mener ikke, at Ullas Parkinson i sig selv er nok til, at hun er berettiget til førtidspension. Derfor vil de først tage stilling efter operationen. Tak, skal du have. Du skal på jeres morgen. Det skal jeg, ja. Tak. Lige op på tredje sal. Tak skal du have. Op til operationen bliver Ulla indkvarteret på et patienthotel.
Og nu kan hun bare vente på operationen. Er du ved at være klar? Jeg er så klar, som jeg kan være. Men det bliver rart, som jeg er, når han lige kan komme ikke. Ja, det er meget i hvert fald. Det er ikke til at holde til. Ja, godt jeg har dig. For ellers har jeg aldrig kunne klare det. Det har jeg ikke. Det skulle jeg tusind tak på. Jeg er meget, meget nervøs over, men ikke for operationen. Den er vi sikre på, den skal nok gå godt og alt det der. Men det er jo det hele. Og det er jo den... Jeg ved godt, jeg har sagt mange gange, men det er jo den pankton igen, som er med til at forværre det. Og som gør hendes daglige dag næsten uholdelig efterhånden. Du kan godt tage to Kleenex og så en smertestillende fra posen. Det er jo fantastisk at have den der energi om morgenen, når man står op, at det er, man har lyst til at gå ind og lave noget. Mens Ulla bliver opereret i Struer, så forbereder førtidspensionisten Gitte sig på at holde kunstudstilling i Alanya. Der er lige blevet sat en udstilling op her i Alanya for foreigner, altså for udlændinge. Så den her elefant, den skal være færdig. Gitte er flyttet til Alanya, fordi den tyrkiske sol holder hendes psoriasisgigt nede. Det er da fedt, jeg kan sætte her og male, og det er fantastisk, jeg kan flytte til Tyrkiet og få et værdigt liv. På grund af noget vejrforhold. Alligevel mener Gitte ikke, at vi i Danmark kan tillade os at være misundelige på hende. Jeg siger mange gange til raske folk, der kommer og siger til mig, at jeg snyder og bedrager, fordi det siger de faktisk rent ud til mig. Fordi jeg ser jo ikke syg ud. Jeg ligner jo ikke en, der har mine dårlige dage. Jeg siger som regel til dem, at jeg meget gerne vil bytte, og de må meget gerne få min pension og min ferie, som de kalder det. Må jeg få deres gode løn og stilling og helbred, og der er ikke noget misund ved os på førtidspensioner. Dem, der har psyke til at være på en førtidspension, jo, vi har det godt. Men der er lige så mange, som går ned på en førtidspension, fordi de ikke har noget at give sig til mere. Og de sidder jo faktisk bare derhjemme og visner, altså lige så langsomt. Så der er ikke noget misund. Der er langt fra Alanya til Københavns nordvestkvarter. Her forbereder Kim Madsen sig på et afgørende møde på kommunen. Jeg har fået en indkaldelse til en samtale fra min nye sagsbehandler. Og han virker meget ambitiøs på min vegne. Og lige nu, der ved jeg sgu ikke. Der er mit hoved bare, det er bare fyldt med stress. Da jeg blev syg, der havde jeg fandme ikke forestillet mig, at jeg skulle igennem et helvede med jobcenter. Jeg er pisse stresset, og der er fuldstændig sort inde i mit hoved. Jeg aner ikke, hvad der foregår. Jeg ved det ikke. Det er ligesom at skulle få en dommer, det her, tror jeg. Det er fandme utroligt. Jeg plejer aldrig nogensinde at være så påvirket. Det bedste, der kan komme ud af den samtale, det er her. At man prøver at indstille mig til en førtidspension, det ville være det allerbedste. For Kim forbliver sydens sol en drøm. Mødet med kommunen gik ikke, som han håbede, og nu skal han i jobtræning. Jeg synes, at der var tusind ting, der farer igennem i hovedet, mand. Ligesom Gitte i Tyrkiet, lider Kim af gigt i ryg og nakke. Allerede i dag har de set på
på min sag, og så vil indhente nogle yderligere dokumentation for min sygdom. Og det er jo det, der er så sindssygt, når alle ved, de ved jo kræfter mig godt, at slidgigt, det bliver jo bare ikke bedre. Altså, for helvede. Lige nu, der er mit humør, det er bare så... jeg er så sur. Jeg er så galt. Jeg ligger langt fra en førtidspension. Jeg får den ikke, det er stensikkert. Det bliver lortekamp. Jeg bliver kræfter mig nødt til at sætte mig ned. Røghuller, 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 det er det eneste, jeg kan sige. Det mener jeg virkelig. I Helsingør skal Linnea også til møde på kommunen. Det er 3 år siden, hun fik afslag på en førtidspension første gang, og nu har hun søgt igen. Jeg synes, det har været en lidt sej kamp, det her. Det har været en meget sej kamp. Men altså, de kan ikke trække den længere. De skal komme med noget i dag, ikke? De skal komme med noget i dag. Ja. I dag skal jeg op til rehabiliteringsteamet, hvor min datter tager med i forhold til, om jeg kan få pensionen, eller jeg skal kæmpe mere. Det er alfa og omega, der kommer en afgørelse, fordi mit helbred bliver bare værre og værre. Ja. Og jeg kan slet ikke tåle pres eller noget. Det går ud over det hele. Jeg må også håbe lidt på, at det så kan stanse lidt den udvikling, din skrantning har. Ja. Fordi inden for det halve år, det sidste år, er det bare gået stærkt, altså. Ja. Det er også lidt hårdt. Ja. Og vi kan ikke engang komme og besøge dig, uden at vi føler, at vi stresser dig. Ja. Jeg håber så meget, at der kommer en afgørelse, som hedder, at du kan få den pension, så du forhåbentlig kan få lidt ro på. Altså, det vil betyde så meget, som man kan. Det er svært at beskrive. Fordi at det vil betyde alt. Altså, når med regner jeg jo desværre med et afslag. Og så ved jeg slet ikke, hvad jeg skal gøre. Fordi jeg kan ikke kæmpe mere. De her har været min faste tro følgesven i 8 år. Så ser man ikke så ked ud af det. Jamen, så lad os komme afsted, mor. Ja, der kommer nu. Siden 2013 er antallet af danskere, der hvert år får tilkendt førtidspension, mere end halveret. Men stramningerne gælder ikke for de danskere, der fik deres pension før reformen. Derfor kan Jørgen og Peter leve videre på deres førtidspension i Thailand. Jeg ved ikke, hvor meget jeg får brutto, men jeg får 8.300 udbetalt om måneden. Og det er altså ikke ret mange penge. Men det er, fordi jeg er blevet gift. Det kom tør sol i 2.900. Og så flyttede jeg min adresse ned. Det tog de 2.000, så det er 4.900, de har taget fra mig om måneden. Plus, at så får jeg ikke noget for sygesikring eller noget som helst hjemme i Danmark. For Jørgen er 8.300 kroner nok til, at han kan betale for 2 huse og forsørge sin thailandske familie. Før jeg flyttede ud, der havde jeg 14.700 udbetalt. Nu er jeg så flyttet ud, så nu har jeg
Hvad har jeg? 11.000 danske. Jeg klarer mig, kan jeg sige på den måde. Men du lever ikke i sus og dus, hvis det er det, du mener. Det gør man ikke. Nu kan jeg ikke finde mit smør. Jeg er træt, det er lige at fælde lige. Ja, det kan jeg sgu da ikke gå væk. I just take here. I'm not pulling for it. Yeah. Yes, I do. Hernede har jeg en kone, det havde jeg ikke til hjemme. Finder du for langt de fleste tilfælde en dame, hun, så skal du forsørge os. Hun får 10.000 mad om morgenen, det er for 1.000 mad. Så det er sgu ikke noget, jeg dør af. Når man som Peter og Jørgen tager sin førtidspension med til udlandet, mister man også mange af goderne i den danske velfærdsstat. Ifølge Jørgen sparer Danmark derfor penge på, at han bor i Thailand. Hvordan er dit helbred? Det er helvede. Jeg ligger tigget inde på det der slagtehus derinde. Jeg har været på hospitalet mange gange på grund af min lever og alt muligt, mine nyrer. Og der er mange ting. Mavesår. Er du bange for at komme på hospitalet der i Thailand? Ja. Meget. Du kan se, der ligger 50 mennesker herude. Det er jo en stor bakteriebombe. De har sovet alle vejen, der bliver renset og gjort ved. Jeg må selv betale for hospitalsophold og medicin og alt sådan noget. Havde jeg været hjemme i Danmark, så havde jeg fået det hele. Og du kan se, familie, det passer og vasker og gør ved. Det er ikke ligesom hjemme i Danmark. Jeg sparer sygehusvæsenet, og jeg sparer medicin. Jeg sparer dem for, at jeg skal have rollator. Jeg sparer dem for, at jeg skal have krykker, eller hvad jeg skal have, eller hjemmehjælp og alt muligt. Jeg bruger ikke en krone fra sygehusvæsenet. Så jeg kan ikke forstå, hvorfor de har ondt i røven. Jeg sparer dem for penge ved at have været flyttet herned. Hvad gør du, hvis du bliver syg hernede? Så må jeg betale selv, eller også dør. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg har ikke noget hjemme, familie hjemme i Danmark, der kan betale for mig. Så jeg må bare dø, fordi jeg har ikke nogen forsikring. Hvordan kan det så være, at du ikke tager til Danmark? Fordi jeg kan lide at bo her, og min kone bor her. Jeg bor her. I København er Kim blevet presset i jobtræning. Men det slår ham ikke ud. For ham handler kampen imod det offentlige ikke kun om at skaffe bedre vilkår til sig selv. Min anden familie, Jobcenter Sofra, har betydet så meget for mig. Virkelig. Meget af mit gamle netværk er jo forsvundet alene på den bekostning, at jeg har været syg så længe, og har hver gang vi har været sammen, så har jeg måttet tale om det, fordi jeg havde så mange frustrationer omkring min sygdom og sagsbehandlingen. Ja. Så jeg er så glad for min nye store familie. Det svinger vel lidt, når vi synger. Vi kan godt kalde det for svingerklubben, det her. Ja. Jeg havde aldrig nogensinde troet, at den her kamp skulle komme til at vare så længe. Men jeg satte mig så grundigt ind i beskæftigelseslovgivningen, så jeg vil nok fortsætte, selvom jeg får en førtidspension eller flexjob, så vil min kamp mod det offentlige, den vil aldrig nogensinde stoppe, så vil jeg simpelthen bare så vil jeg hjælpe alle andre borgere, alle dem, jeg overhovedet kan. Hvad siger I? Er I klar? Ja. Ja. Og hvad er en kamp uden kampsang? Hos Kim og hans forening Jobcentrets Ofre lyder den sådan her. Ja, vi er Jobcentrets Ofre, der er ramt på sjæl og krop. Os, der bare kan tage os sammen og gå ud og få en job. Det er dem, der protesterer, siger fra og siger nej. På hvad Jobcenter fra Mols til Lærkevej. Vi er Jobcentrets Ofre, der er ramt på sjæl og krop. Os, der bare kan tage os sammen og gå ud og få en job. Vi er dem, der protesterer, siger fra. Anderledes ser det ud for Gitte i den tyrkiske badeby Alanya. Her forbereder hun sig på sin kunstudstilling med en gang massage. Ja, den her lille mand, han er tryllekunstner.
Min ryg, som faktisk er fuldstændig ødelagt, den holder han i gang. En gang om ugen kommer han. Det gemmer mig igen. Under den tyrkiske sol rækker en førtidspension længere ind i Danmark. Og så lindrer det varme klima hendes psoriasisgigt. Hjemme i Danmark har det jo helt morfinpiller. Det kan jeg ikke få hernede, så det hedder massage. Jeg blev tilbudt en el-scooter som det sidste af Esbjerg Kommune, inden jeg tog sagen i egen hånd og flyttede ud af Danmark. Jeg sad jo faktisk derhjemme og ventede på, at der kom nogen, der bare lige gad at poppe ind og sige hej. Lige ved det kørte forbi som en ekspresstog uden foran. Så tager jeg sagen i egen hånd og smider alt, hvad det hedder piller, og tager hernede til Tyrkiet at bo. Og det kan folk godt være lidt mere sundlige over, eller blive lidt ondskabsfulde over. Men det står jo enhver frit at gøre det samme, som jeg har gjort. Og det synes jeg faktisk, de skulle overveje. I Struer er Ullas rygoperation nu overstået. Operationen tog 10 timer. Det er helt utroligt. De har gjort den stiv fra nakken og så til, ned til lænden. Og det resulterer jo så i, at jeg ikke kan bøje mig, og jeg ikke kan løfte over 5 kilo. Det der, det er før operationen, og det der, det er efter operationen, for den er rettet op. Mens Ulla venter på svar fra Struer Kommune, besøger vi hendes tidligere arbejdsplads. I 22 år har hun arbejdet som handicapchauffør, men da hun for 2 år siden fik et nyt job, gik det galt. Jeg elsker at være på arbejdsmarkedet og bidrage med at kunne snakke med andre mennesker og lytte til andre mennesker, og det har jeg fået ros for, at jeg kunne. Hej. Kom ind her, Ulla. Jo, tak. Da jeg søgte jobbet med Helle, der havde jeg ingen men af Parkinson. Der skete bare, siden jeg så dig sidst. Hvor længe er det siden? Jamen, det er jo halvanden år. Halvanden år, ja. Hold da. Efter cirka 10 dage, der fik jeg et chok. Der fik jeg en fyreseddel. Det var virkelig, virkelig svært. For jeg var jo glad for at have Ulla ansat. Jeg kan jo rigtig godt lide Ulla. Og skulle skrive den opsigelse der, det var en af de hårde. Men der kom så bare nogle små ting, og så ringede de så ud fra plejehjemmet. Kørestolen kunne hun ikke binde fast. Og så tænkte jeg bare, what? Det gør hun jo hver dag, mange gange om dagen. Hvad sker der, ikke? Og da hun så kommer ned på sygehuset, så står hun der og kan ikke finde ud af at bruge liften. Og så var jeg klar over, at der måtte vi altså handle nu, ikke? Jeg savner at komme ud og arbejde. Altså, vide man har noget arbejde at stå op til. Men det kan jeg ikke. Så. I København er Kim blevet sendt til jobtræning i en kiosk. Yes. Jeg kører masser på ting her. Er en lille lokalbutik, som er omgrænset af 1000 kolonihaver. Hej Kim. Er det godt med tingene? Det er godt, og altid godt, når jeg ser dig. Det er godt. Bruno, pilsen her. Tak skal I have. Så stemmer regnskabet. Kim lider af gigtsmerter og dårlig ryg. Men Københavns Kommune mener ikke, at han er syg nok til at få førtidspension. Derfor er han nu i arbejdsprøvning for at se, hvor meget han kan arbejde. De arbejdsopgaver, det er jo så lave en indkøbssal og tjekke datoer på kølevarer, friskvarer, frostvarer. Og sørge for, at tingene de står nogenlunde pænt på hylderne. Det er det, jeg gør de dage, jeg kan. Men altså, indkøbssalen, den ligger fast hver dag. Vil du ikke hente mig et par tuber her? Har du glemt, hvor de står henne? Ja, kolde. Nå, jamen, så gør jeg da bare det. Jeg gør jo en god indsats. Det ved jeg. Jeg får ros for det, jeg gør. Okay, men den går du og har det. Det er hårdt for helbredet, men jeg møder en masse glade mennesker. Så kan jeg sige, at vi er også glade for at have dig her. Åh, det er jeg glad for at høre. Det er jeg glad for at høre.
tror jeg simpelthen, jeg kan måske få 2 minutter, hvor jeg bare ligger og flader lidt ud. Man kan frigøre så mange ressourcer ved at give mig en førtidspension. Jeg ved godt, at der er nogen, der lige nu sidder og siger, at han er sgu for resten af en førtidspension. Men det giver ikke mening, og så skal ud og søge et job, hvor jeg kan gå og komme, som det passer mig, inden for en 8-10-12 timer. De arbejdssteder, de findes simpelthen ikke. Jeg har bare været heldig og har fundet en arbejdsplads, hvor det kan lade sig gøre, og så giver det mening. Men ellers så giver det ikke mening. Jeg burde have en førtidspension. I den tyrkiske badeby Alanya er dagen kommet, hvor førtidspensionisten Gitte skal udstille sin kunst. Kæft, jeg er godt nok ved at være nede, hvis jeg er. Jeg hader at skulle være i rampelys på den måde, der det er altså ikke god til. Byens borgmester har meddelt, at han kommer og ser udstillingen. Der er vores plakat. Art of Alanya. Da jeg fik bevilget min førtidspension, det var den mest privilegerede dag i mit liv. Jeg kunne se frem til at få fred og ro op i mit hoved og have et liv bagefter os. Det er jo helt fantastisk. Welcome to 3rd International Alanya Art Festival. Skulle jeg have en førtidspension i dag, jamen så havde den nok været anderledes. Den havde jeg nok ikke blevet bevilget i dag. Og jeg har nok stadigvæk sat fast i systemet. Det er vores borgmester, som gør rigtig meget for os udlændinge hernede i Alanya. I sent you many photos with you. I didn't take any picture. Yes, you sent everything to me. Og finder jeg en dag et eller andet, især hernede, jeg må jo gå ind og søge om at åbne et firma, eller jeg må gøre nogle ting, ikke? Der er der ikke noget, jeg hellere vil, end at komme ind og forsørge mig selv. I Struer er stemningen mere alvorlig. Her har Ulla modtaget svar på sin klage. Der er afgørelsen kort og godt. Pensionsudvalget har den 31. august 2017 afgjort din sag. Resultatet er, du har ikke ret til førtidspension på det foreliggende grundlag. Punktum slut. Hej. Hej, Ulla. Efter afslaget hyrer Ulla og Erling en privat sagsbehandler til at hjælpe dem med at anke sagen. Det, der irriterer mig grænseløst meget, det er, hvorfor bliver man ved med at fokusere på en rygoperation, som jo sådan set aldrig har været omdrejningspunkt for de generelle helbred, i hvert fald ikke ude ved lægestanden. Der er det jo altid din Parkinson. Ja. Det er også den, der gjorde, at du mistede dit arbejde. Altså, vi har min sygdom at kæmpe med. At man så skal kæmpe med kommunen samtidig med, det er ikke til at holde til. Lige nu er fremtidsudsigterne for at få den her tilkendelse af førtidspension lige 0 hos Struer Kommune. Og så vil jeg nok vurdere, at den er omkring 50-50 op fra Ankestyrelsen. Jeg tror ikke, der er nogen fremtid for, at jeg kan få førtidspension. Altså, kommunen har sagt, at det skal jeg bare ikke have, jeg skal ud og arbejde. Linnea fik i 2014 afslag om førtidspension første gang, fordi kommunen ikke mente, at der var dokumentation for, at hendes arbejdsevne er nedsat. Nu er dagen kommet, hvor hun skal have svar på sin anden ansøgning. Jeg synes, det er sådan en surrealistisk følelse, at vi er her ved afgørelsesdagen. Man tør ikke håbe på for meget med den der kommune der. Det ville være for godt til at være sandt, hvis det skete. Jeg håber det.
Jeg forventer det værste. Jeg gruer simpelthen for, at jeg skal blive hængende i det her system, selvom de ved, jeg ikke kan noget. Jeg ved ikke, om det tager en halv time deroppe, tror jeg. Fantastisk, altså. Jeg håber bare så meget, at du kan få noget ro nu. Ja. Hvis jeg kunne hoppe, så havde jeg nok hoppet. Men du hopper i forvejen også. Jo, ja. Men ikke på samme måde. Jeg er her helt færdig. Ja, du skal hjem og sove. Er vores politikere gået for langt i forsøget på at få flere af os i arbejde? Det spørgsmål er lige nu til debat på Christiansborg. Men hvad mener du? Hvem har fortjent at få førtidspension? Og hvem har ikke?